Jamen, der er inviteret til vikingedag i Bækkehuset for alle 4. og 5. klasser i Valdensbæk. Og der har været stor opbakning, og børnene er glade. Der har været lavet mad og vikingekamp og vikingeleje og håndværk både med uld og med træ og lavet symboler. Vi har lavet offerplads hernede, og jo, der har været fuld gang i. Mig og ham, vi laver i hvert fald en ske, og Mads han laver en kniv. Og så man kan bare lave sådan forskellige ting. Jeg tror, der er nogen, der har lavet det der mad, og andre, de laver sådan noget slåskamp og fletter. Og sådan noget forskelligt. Og så også vikingelejr. Vi har leget og lavet mad. Og knive. Og malet sten. Og spist mad. Og spist. Vi er vilde. Vi er konger. Vi er vilde. Vi er konger. Vikinger. Aha. Vikinger.